Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sandal fra Birkenstock. Her er vi fat i badesandalen, lavet i et sort letvægtsmateriale, der vejer næsten ingenting, og som kan tåle vand både i pool og ved hav. Lige til at stikke i, to spænder, der kan regulere over bredden, og så er den jo formet, ligesom man kender på Birkenstock, med svangestøtte og form efter foden. Den er blød og lækker på, og så skal man også bare lige huske, at den er stor i størrelsen. Har du lyst til at vide mere om sandalen, så spørg mig, eller kig forbi.